Her er 3 ting, jeg aldrig ville gøre som ejer af en virksomhed, der hjælper andre virksomheder med deres IT. 1. Lad medarbejderne være første forsvarslinje uden træning. De fleste sikkerhedsbrud sker på grund af menneskelige fejl. Ikke fordi de er dumme, men fordi de bare ikke har lært, hvordan de skal passe på sig selv. Jeg vil aldrig forvente, at en medarbejder kan kende et phishingangreb, hvis de aldrig nogensinde har set, hvordan sådan et ser ud. Så træning, det er det, der skal til. Træning, det ligger ikke på medarbejderens ansvar, men det ligger på virksomheden. 2. Undervurdere risikoen, bare fordi virksomheden er lille. Hackerne går ikke målrettet efter dig. De skyder bredt, og så rammer de der, hvor der er huller i sikkerheden. Så nej, det handler ikke, hvor stor man er, hvor lille man er, men hvor sårbar man er. 3. Ikke at have en cyberforsikring. Når vi snakker IT-sikkerhed, så handler det ikke om bare at være parat. Det handler også om, at når det sker, at være parat. Jeg vil aldrig drive en virksomhed uden en cyberforsikring. En cyberforsikring kan være forskellen på, om virksomheden overlever et angreb, eller om den går konkurs. Ligesom du aldrig vil bo i et hus uden en indboforsikring. Det er ikke en erstatning for sikkerhed, men det er en økonomisk hjælp, hvis din virksomhed skulle blive ramt, så den hurtigt kan komme på fod igen. Så der skal ikke spares på den slags. Der er mange ting, man kan gøre for at gøre IT-sikkerheden bedre. Men for mig handler det om først at blive bevidst, hvad er IT-sikkerhed? IT-sikkerhed, det er rigtig mange ting, men der skal ikke meget til, for at man får en meget højere sikkerhed, uden at det behøver at koste særlig meget. Så hvis I er i tvivl om, hvor I står IT-sikkerhedsmæssigt i jeres virksomhed, så tag og book en samtale med mig, så skal jeg nok prøve at guide jer den rigtige vej.